Så starter udsalget i Foa. Udsalg? Kalder I det et udsalg? Ja. Nej, det skal være billigt, du. Prisen så længere ned. Meget længere ned. Mener du, at... Ja, helt ned i bunden, du. Jamen så... Compact PC med 17-tommerskærm og DVD-drev. Kun 9.999. Spar 3.000. Sådan, du. Det er billigt. Kom til udsalg i Foa. Vi ved, hvad du taler om. Også når det gælder priserne. Jeg har et reklamebyrå, men jeg tror, det er den forkerte måde, de kører deres reklame på, de der titler lidt. Hvor meget er det, man kan spare? 20%, ikke? Eller er det 25%? Hvad er din undskyldning for ikke at spare penge? Ring 80 90 0909 for gratis tilmelding. 10.01. Ring langt billigere. Tidens store sommerkatalog hos Jysk Sengetøjslager på et af vores kontorer eller ring 70 15 15 25. Men skynd dig og få først til møllerabat på helt op til 500 kroner. En verden til forskel. これがね、いびつの勢力剤なんだよ。リーダー、ハウ、ハウフ？デニス、頼む！キノア、ビーフルアゴーフォースレイ。Til at lade neglene tørre. Måske ikke. Express Finish neglelak. Læg den på. Den tørrer på kun et minut, og du er ude af døren i sæsonens frækkeste farver. Express Finish neglelak fra Maybelline. Cashmere Soft. Ny dunlet Cashmere Soft. Jeg har opdaget, at alt mit vasketøj er blevet helt fantastisk blødt og velduftende. Ja, det er meget mere end blødt. Det er en ren fryd. Ny Dunlet Cashmere Soft. Meget mere end blødt. Så er der udsalg i Electric City. Med masser af kraftige lynnedslag i hele huset. Som for eksempel Philips 28-tommer widescreen TV med bord til kun 4.998, spar 3.300. Skynd dig, for det er tordnende billigt. Electric City. Stort udsalg. Små priser. Jeg er klar. Jeg har ikke brug for en smøg for at kunne ringe. Jo, jeg har. Styrke er ikke altid nok. Her kommer Nicorette inhalator ind i billedet. Bare en ud af fem måder at holde op med at ryge på. Nicorette, hvor der er vilje, er der vej. Det er nemt at bestille vækning. Så er du sikker på at komme op. Denne jul har Viasat samlet en pakke af verdensklasse underholdning for dig. Nyd Jerry Maguire, Wag the Dog, Pavarotti og venner. Prisbelønnede dokumentarer
og natur, når den er bedst, og meget, meget mere. Bestil 12 måneder, du betaler kun for 10. Du får 13 enestående tv-kanaler, inklusive TV1000. Ring 70 13 1000 og gør denne jul til en uforglemmelig jul med Viasat Guld. Vær med, når familien Griswold fejrer jul som ingen andre. Sorry. I give you the Griswold Family Christmas. I denne familie går selv de letteste gerninger med garanti galt. Are you okay? I'm fine. Chevy Chase, Randy Quaid og Juliette Lewis. Merry Christmas! Fars fede juleferie, søndagsfilmen kl. 21 på TV3.